Oh, action. I kan ikke råbe så højt. Klokken er 5 om morgenen. 10:05. Velkommen til Monko TV. Jeg er Ton Olsen. Jeg er en gammel fattig YouTuber. Yes, 10:05. Og det her er en skilt eller kris. Stadig online. Jeg har bevæget mig lidt frem og tilbage her. Jeg er stadig online. Yes, jeg har lige spist et par tvebakker her. Det er noget, jeg købte for sjov skyld. Jeg købte noget mad. Ja, det er det. Køber jeg ikke igen. Det er simpelthen ikke mad for voksne mænd, det her. Tvebakker, det smager meget godt. Man skal bare have 20 af dem. Jeg har lige spist 6 med lidt smør. Men jeg skal have dem spist, fordi jeg har betalt penge for dem. Yes, jeg har en halv med distepuls. Jeg skal man skrælle nogle kartofler. Det må jeg først gøre en gang over midt om 6-7 timer. Og jeg har et halvt glas brun sovs. Jeg har vasket en lille smule op her, så jeg kan komme til. Yes, klokken 5 om morgenen. Jeg kan ikke larme for meget. Jeg har vasket op i 5-6-7-8 minutter. Klokken er altså 5 om natten her. Jeg har altså også naboer og muligt. Yes, kan sælge en bil, der er en time og 12 minutter snart. Så det er jo 20 minutter og halv time siden snart jeg kunne, men jeg blev nødt til at tømme hukommelseskortet. Jeg skal selvfølgelig ikke sove nu, og heller ikke. Så har jeg et problem igen, at jeg ikke kan sove. Jeg må simpelthen bare spille GTA hele natten og hele formiddagen og hele eftermiddag. Yes. Nu har jeg puttet strømkabel i, nu må jeg lige yes, jeg har mine læsebriller på. Man skal faktisk huske, at jeg skal have mine normale briller på. Når jeg spiller, fordi skærmen står yes, jeg tror den er, det kan jeg jo lige jeg har ikke noget at måle efter, så jeg må lige tage min telefon frem i spillet, så jeg har noget at måle efter. Der. Yes, kan se bunden og knapperne. Yes. Men lad os spille videre. Yes, telefonen har ikke ringet rigtig lang tid at spille. Det er rigtig dejligt. Det er simpelthen så irriterende at høre på. Og uploaden var gået stå igen selvfølgelig. Så nu skulle den køre. Yes, lad os få solgt en bil. Men jeg står ikke i den rigtige garage. Plads til en mere bil. Det er jeg ved ikke, om jeg skal beholde den her. Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, at den kørte meget godt, hvis jeg husker. Jeg har altså meget Chevrolet Fugitive. Jeg synes bare, den lød meget godt, og den kørte. Mærkebiler. Jeg skal jo også have håb. Jeg skal have plads. Jeg skal have plads til at købe et par biler også. Der kan være damer i den. Det tæller der i hvert fald op. Watching me. What's your problem?
girl from the Asian men jeg skal solgte bilen. Jeg har vist ikke opgraderet noget på den her H. Den har jeg godt nok kørt ind i mange gange, den lygtepæl der. Nej, der er ikke noget, der er opgraderet på den, hverken affjedring eller noget som helst. Personen døde da. Sweet baby Jesus. Den er allerede væk. Oh my god. Så hun hopper ud. Jeg har så mange andre biler, jeg ved ikke, om de skal holde den her. Let's find some place quiet, baby. Så, og der var... Det vil nok ikke mit lager. Go ahead, sugar. Tell me what you crave. Ja, kunne godt der. Oh, you like me looking up at you while I suck your cock? Oh, I love the taste of your pre-cum. Oh, you like this sloppy blowjob, baby. I hope you come and see me a lot. That was great. Do you crave something else, honey? No, tak. Ja, jeg er fint. I'm good. Det er 9.000 kroners. Den napper vi. Lad os få solgt en bil. Og selvfølgelig køre forsigtigt, når jeg skal ned og sælge. Så hvis der er 300 kroner 100 gange, så er det jo 30.000. What can the best mechanic in LS do for you? Der er lidt langt til til 1,5 millioner. Skal jeg sådan en natklub, eller... Så, nu kører jeg en bil. Så tager
så penge. 122.000. Yes, så mangler jeg 1.370.000. 80.000. Så. Jeg var ved at tjekke vejen ud. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. Nå, det er fordi jeg simpelthen jeg har en bil. Nej, I'll get back to work. Siger jeg for tæt på. Jeg har en bil deroppe, der holder det rigtigt nok. Det er ikke sådan en. Jo, det er det. Galli Vance. Lad os bare få fyldt lidt op. Jeg var ved at tjekke vejen ud. Jeg slukker lampen her ved min sofabord. Så kan jeg prøve at køre den anden vej. Jeg har opgraderet affjering på den her. Ellers ikke noget. Jeg vil bare køre den anden vej rundt modsat uret. Der var ellers lige... Ved du hvad, det er altså 9.000. Så tager vi altså også lige. Nå, jeg må lige køre en rundt og vise, hvad jeg mener. Jeg er ved at tjekke... Yes, nu er jeg kørt forkert. Det var her ved Janne. Så godt lige jernbanesporet. Kører til venstre her. Højre. Og der er fuld her. Cancel.
det nu. Jeg tror min bil, den er der stadig derude. Suspension affjedring her oppe på taget. Kører en runde her. Jeg kan dreje til venstre eller en gang. Plads her. Yes, det er så bare forkert side af vejen at køre. Jeg kommer ned her. Okay, så må jeg lige, jeg må køre på runder, så jeg kan fatte det. Kører til venstre her. Kæmpe tankstation der er. Den virker ikke. Så kører jeg ned her. Ej, 9.000 kroner. Det kan vi da ikke lige sige nej til. Shit. Ej, gå og tag den nu.
Men også køre op her. Oh. Won't it be better if we find a nice private spot, sugar? Okay, det her er parkeringshus, som jeg sådan tænkte på. Tell me about it, baby. Det var det her parkeringshus, jeg tænkte på. Nå, jeg skal lige rundt igen. Man skal op længere nede. Deroppe, der er sådan et hop. Ja, her, der er sådan et hop. Let's go somewhere more romantic, baby. Yes, må lige huske det. Må lige huske, hvor det her parkeringshus er henne. Take me to a nice secluded spot. Du må lige huske, hvor det var henne. Jamen, det var det nok. Det er bare bagsiden. Yes, så er det bare den her. Ja, det er så parkeringshuset. Venstre ved broen her. Og et der. Yes, lad os lige få afleveret den her bil her. Til den der rail yard her for enden her. Det er biografen herinde til venstre.